Godmorgen. Eller hvornår du nu ser den her lille video. Det her er en lille video, som både inviterer og forespørger. Jeg står nemlig her ved Kastanjen. Hun har givet mig meget undervisning i årene her, siden jeg begyndte at åbne til den direkte kontakt. Og hun har smidt sine kastanjer. Jeg ved ikke, om vi kan finde en her. Og jeg gik og samlede nogen og snakkede med hende i går. Og lige pludselig så sprang det. Der er nogen, der har forespurgt. Jeg er moderne shaman, og nogen de stiller en forespørgsel omkring, om jeg vil undervise i noget. Så går der så tid, og så dukker undervisningen op. Den undervisning, som dukker op her, det er undervisningen i at åbne til dine naturkræfter og dine telepatiske evner, kan man kalde det, i forhold til at kommunikere med naturkræfterne. Og det, som jeg skal høre om, fordi hun klingede ind og sagde, at vi er klar. Vi er klar til undervisningen. Men hvis jeg nu slår 5 aftener op fra klokken 19 til 21, og det koster 2500, så får du åbnet for dine naturkræfter. Og så kommer der 5 yderligere aftener, du kan være med til for 1000 kroner, hvis du har været med i de første 5. Så 3500 for 10 aftener, 2500 for 5 aftener. Og de første 5 aftener, det er altså åbning til dine telepatiske evner med naturkræfterne, kommunikationen og dine kræfter i dig selv. Og de næste 5, det er de kosmiske kræfter. Så det, som jeg skal høre om her, det er, at vi spørger. Er der nogen, der har plads til det? Er der nogen, der vil møde op til det, hvis vi slår det op? Hun siger december. Hun siger, at det skal være et decemberforløb. Jeg tænker, at det måske skal starte i november og gå ind i december. Det er vi ikke helt blevet enige om endnu. Men nu prøver jeg faktisk for første gang nogensinde at sende ud. Jeg tror på, det nye tidsflow, det er ved at slå i gang. Og det betyder, at det gamle tidsflow og det nye tidsflow, de mødes, så det er lidt mærkeligt lige nu. Så derfor så spørger jeg simpelthen her. Er der nogen, der er klar? Er der nogen, der har plads? Interesse? Ild? Er der nogen, der kan mærke, det her det er rigtigt for mig, det her det er det, jeg har ventet på? Og jeg vil også gerne. Så er du klar til det? 10 møder for 3500, 5 møder for 2500, november, december. Åbning til dine naturkræfter. Og ja, jeg laver så meget spændende, og måske har du slet ikke tid og plads. Og det er også derfor, jeg slår den her op, og så prøver jeg at sende den lidt rundt, fordi det er slet ikke sikkert, at der er nogen, der har tid og plads. Det er slet ikke sikkert, at det er tid. Min timing, den er svær at ramme lige nu, fordi det nye tidsflow og den gamle tidsflow, det mødes. Ja, så plejer jeg har været så heldig at få meget hjælp fra timingerne. Men de er altså lidt sjove og lidt mærkelige lige nu. Så selvom Kastanjen her, hun sagde til mig, at vi er klar. Vi er klar til at give undervisning videre. Jamen, så er det også vigtigt, at der er nogen, der er klar til at modtage den. Og nogen, der er klar til at træde ind i den seriøsitet, der er med det, når man betaler for undervisning, som er en anden slags seriøsitet end dem, som jeg giver frit ud af hele tiden. Så tit jeg overhovedet kan komme afsted til, det giver jeg frit ud af det. Og det kommer jeg også til i det forløb. Det kommer også til at lave, hvis vi slår det op, eller når vi slår det op, tror jeg det hedder, så kommer jeg også til at lave nogle gratis små videoer, så alle kan få lov at være med. Det hører med til at være moderne shaman, at man deler ud af det i flere niveauer. Både i det gratis niveau og i det kostbare niveau. Så det her, det er et spørgsmål fra Kastanjen. Og også nogle af de andre naturkræfter, naturånder, vi skal arbejde med. Og Kastanjen her, der fortalte hun mig faktisk, jeg spurgte hende, hvad står du egentlig for? Fordi jeg også kommunikerer med bøgetræerne. Så siger hun, jeg står for enhedsbevidsthed. Og så sagde hun, at kastanjen,
bærer et frø, der er helt støbt i sin kim. Det ved jeg ikke rigtigt, om det er rigtigt. Men det sagde hun. Hun sagde, at det at bære alt i et, det bærer hun i sin kastanjefrø. Så derfor så bærer hun ånden ind for enhedsbevidstheden på jorden. Det er hun med til. Det vi skal arbejde med i det forløb, det er åben kommunikation, jeg har med hende, hvor hun underviser mig, hvor jeg til at overdrage til dig, der er klar til det. Du kan prøve sammen med mig her. Og så fornemmer, hvis du åbner til det sted i dig selv, hvor hvis du skal huske, hvordan din fordør den ser ud lige nu. Lige kom i tanke om, hvordan din fordør ser ud, den bevægelse, du laver inde i din bevidsthed. Hvis du åbner til den. Og så samtidig laver et spænd, hvor du åbner mod kastanjen her. Jeg oplever hende som feminin, men måske opleves det anderledes for dig. Trækker vejret, og så ser du, hvad der dukker op af sig selv. Fuldstændig af sig selv, hvis der dukker noget op. Så svarer det faktisk til, at du åbner til din telepatiske kontakt med kvinden, jeg vil hjælpe med at bygge bro til. Blandt andet i det her forløb. Så vil jeg også åbne til at bygge bro til sådan nogle her. Dyrene. Det skal vi også åbne til dyrene, så på gruppe, åndsniveau og individniveau. Skal vi også åbne til i forløbet med at åbne til naturkræfterne og den telepatiske kontakt. Så dukker der noget op hos dig her, jamen så har du allerede fået en smagsprøve på, hvad undervisningen her den går ud på. Det er faktisk undervisningen i den hardcore ende af spektret. Jeg deler rigtig meget undervisning ud, og noget af det er sådan noget, alle kan gå til. Noget af det er sådan noget, som alle kan være med til. Så undervisningen kan alle være med til, hvis de synes, det er spændende, men hvis du skal have det ud af det, som du kommer til at give for det, altså både i tid og økonomi, så det er at få en oplevelse af, at der skete altså et eller andet der. Der dukkede noget op ind i dig selv, du ikke selv havde tænkt. Noget, der kom lidt bag på dig. Det er lidt nødvendigt, hvis du skal opleve, at det du giver, at det har den værdi, det skal have. Ellers så kan vi godt komme til at deltage i noget, jeg synes, det var godt nok dyrt, fordi vi ikke får det ud af det, som vi har givet. Derfor så sørger jeg også for at dele ud i alle mulige niveauer. Fordi jeg tror på, at det, som jeg står for, det jeg underviser fra, at det har en værdi for alle. Men hvorfor en værdi det har, er jo forskelligt, alt efter hvordan det lander. Bøgetræerne her kan vi også lige nå og prøve at åbne til. Jeg har en helt anden energi. Så igen kan du prøve at lave den samme bevægelse indeni. Sukker måske lidt. Og så åbner til at lave den bevægelse, hvor du husker, hvordan din fordør den ser ud. Eller noget tilsvarende. Og så forbinder du dig til bøgetræet her. Trækker vejret. Og fornemmer, om der springer noget op af sig selv. Hvad dukker op? Hvis der slet ikke dukker noget op, jamen, så kan du stadigvæk godt få noget ud af selv at gå ud og forbinde dig til træerne og kommunikere. Men får du ikke en særlig oplevelse lige her, hvor jeg hjælper med at skabe forbindelsen, jamen så er det her undervisning, jeg snakker om nu, så er det ikke til dig. Og det er det, fordi så vil det ikke være noget, som du får det ud af det, som jeg vil have for det. Det vil sige, den indsats, jeg laver for at give undervisning, den vil du ikke få en oplevelse af, at det har en værdi. Og det er så meget vigtigt, når vi overdrager underviser, når vi giver de her muligheder videre, at når jeg vil have noget for det, fordi det også kræver meget af mig, og jeg skal stille mig selv til rådighed, at du har en oplevelse af, at det du skal give for det, det er værd, du giver, og meget mere til. Og den her undervisning, den kommer til at koste
2500 for 5 gange, 3500 for 10 gange. Og det er 2 timer om aftenen fra 19 til 21. Og så bliver der også noget, fortæller de mig, hvor jeg skal lave sådan nogle videoer her til optakt. Så der kommer om dagen, der kommer der en optakt, hvor vi åbner til kontakten, til de forskellige naturånder, til telepatien, kommunikationen, og så om aftenen mødes vi og åbner til undervisningen. Så hermed invitation. Og jamen, første gang jeg forsøger det, det bliver afholdt online i naturen om dagen. Kommer jeg til online, mens der er lyst. Det bliver i november eller december. Så der er lyst om dagen, så kommer jeg til online om dagen og være ude. Og så om aftenen, der er vi inde. Så hermed for første gang et forsøg, hvor jeg så kaster bolden ud, og så hører vi, hvordan der var ledes. Er der nogen, der er klar? Fordi så laver vi det. Og jeg tænker, vi skal nok op i nærheden af en 10 stykker, for at det giver mening. Så enten skriv i tråden til videoen her, eller endnu bedre skriv til kurser mariannelane@gmail.com, og så samler vi sammen, og så får du besked, hvis vi bliver nok. Det har jeg altså ikke prøvet før det her. Jeg synes, det er lidt fjollet, men den nye tidsflow og den gamle tidsflow mødes lige nu. Så de strømninger, jeg er vant til at kunne lave tilkald i, de virker ikke så godt længere. Så det her, det er et alternativt forsøg. Ha' en fantastisk dag. Vi ses.